misinformeret. Dem, der tjener mere og afleverer meget, og nu afleverer lidt mindre, ja, de afleverer så mere mindre, end dem, der tjener lidt mindre og afleverer mindre, men altså så afleverer mindre mindre. Det er sindssygt godt vejr. Er det ikke vildt? Det der pap, der du har stillet op, ligesom er sådan en billig teleprompter, ligesom præsident på USA har. Nej. Jo. Nej. Det der pap, du har stillet op med, hvad vi skal sige. Nej. Jo. Jeg synes, det er meget pro. Ja, det er også. Det er det også. Men nu skal vi heller ikke lade folk derhjemme vide, at vi har manus på, når vi siger alt det her, alle de her guldkorn, vi kommer med. Nej, det er faktisk meget vigtigt. At det er jo lige nu skyder vi jo fra hoften. Det er fuldstændig... Ja, det er fuldstændig impro, det her. Ja. Det er meget vigtigt, folk derhjemme, de får det at vide. At vi ikke... Altså, de må ikke vide, at vi har 5 punkter stående foran os. Nej, 5 vigtige punkter. 5 vigtige punkter. Nå, velkommen til Misinformeret. Velkommen tilbage. Jeg hedder Nikolaj. Jeg hedder Andreas. Tak skal du have. Og lige nu befinder vi os på din altan i Bornholmsgade. Faktisk i Bjørnøgade, men altanen vender ud mod... Ja, Bornholmsgade. Ja, tak. Og vi der er sol. Der er sol. Det er årets første sommerdag. Ja. 22 grader. 21, ikke? 21. 21. 21. Ja, vi sidder i hvert fald bag og lige direkte i solen. Jeg har taget solbriller på. Mine, de er nede i min bil, og jeg gider ikke gå ned, for jeg kan ikke huske, hvad jeg parkeret. Kører du virkelig så sjældent nu? Jeg kører virkelig så sjældent, men jeg arbejder 1,2 km fra, altså herfra. Ja. Jeg købte mig en cykel. Jeg kan ikke huske, hvor jeg sidst parkeret. Det er faktisk også sådan lidt, det ville være lidt svineri, hvis du kørte bare arbejde herfra. Ja, det ville det faktisk. Nå. Nå, Andreas. Sidst vi så hinanden. Ja. Der var det min 30-års fødselsdag. Fødselsdag. Det var faktisk. Ja. En god uges tid siden nu. Ja, tak. Fremragende fest. Hvad synes du så? Fremragende fest. Tak skal du have. Jeg ved, at nogle af dem, der lytter til vores podcast, de var også med. Jeg håber, at de nød vores Ayogi-show. Ja, Ayogen. Ja, jeg nægter at sige karaoke. Jamen. Jeg siger det på en japansk Ayogi. Men det er også, fordi det er den eneste rigtige måde at sige det på. Det er det. Hvem gør det mest? Japaner. Hvad er så mest rigtigt? Ayogi. Yes. Jeg synes, det var fint. Jeg var glad for de gaver, jeg fik, og jeg synes, at... at det var noget fin mad, og folk var glade, og der var nok bajer, og jeg var skide fuld. Og masser af bajer, masser af brud. Ja. Virkelig god mad. Ja. Jeg blev godt nok rigtig fuld, Andreas. Jeg blev også. Altså, jeg blev så fuld, jeg har fået at vide, at da jeg kom hjem, om natten, klokken pis. Ja. Så lå jeg og snakkede i 25 minutter. hvor jeg bare lå og var... Hvor jeg, den ene historie, den overlapper den anden, og jeg begynder at grine af mig selv, uden at fortælle, hvad der er, jeg griner af. og da jeg så endelig begynder at falde i søvn, så går der 20 minutter, hvor jeg bare ligger, mens jeg sådan halvsover, og lige pludselig bare griner. Altså det der, det minder jo meget, når du siger, du bare ligger og griner. Det er, når du siger, at du ligger bare og fortæller historier oven i hinanden, og bare griner, uden at fortælle, hvad der er, du griner. Ja. Det minder meget om vores podcast. Det bevares. Jeg fik at vide af min kat, da vi gik hjem dernede fra... Der gik jeg blev ved med at sige, det er dejligt, vi ikke skal nå i morgen. Og hun havde bare 17.000 planer. Men vi kunne slappe af, for vi skulle jo ikke nå i morgen. Havde hun 17.000 planer? Ja, hun skulle en masse ting. Nå? Efter arrangementet, sagde hun. Ja, og det skulle hun også. Det var bare mig, der var så fuld, jeg glemte det. Gud, er det en mand eller en dame, der går dernede? Vedkommende i de der... Nej, det er det ikke. Det er det bestemt ikke. Og den dame. Hey! Vedkommende ind, sagde jeg. Der er sket intet. Nej, sorry. Du er simpelthen en dårlig håndværker. En god håndværker skal da pifte en dame. Jamen, jeg kan da pifte en dame op, men det var ikke en dame tydeligvis. Alle ved, at hvis du råber til kvinder på gaden, så kigger de op. Det er jo det yderste kompliment, de kan få. Det er det jo. Nej, men så her vil jeg gerne have lov til at sige, nu når vi snakker min fødselsdag, så vil jeg gerne have lov til at sige et uskåret tak til dig for at hælde 1,5 kilo peber ned til min røvhul. Jeg håber, det klør endnu. Men det gjorde ikke, det sved faktisk. Og så mit hoved, det brændte bare. Jeg vil sige, jeg var endda meget, fordi i stedet for, at de sådan skulle hælde hele pisse ud over dig bare der, så prøvede jeg så vidt muligt også, altså ja, der var meget, der ramte dit hoved, jeg prøvede virkelig at skyde så meget af på dit tøj som muligt. Altså, hvis man ser videoen derfra, så prøver du godt nok at lave elevatoren, men elevatoren, den går fra min pande til min hage. Ej, jeg rammer dig. Har du set nogle af videoen derfra? Det er meget, jo, altså, jeg kan godt se, at du prøvede at lave sådan, nu kører vi op og ned af elevatoren, men det er meget Nikolajs hoved, du laver elevatoren.
nu siger jeg også lige noget, ikke også? Ja. Men det, altså, når man rammer op fra, så falder det også ned igen. Så jeg prøver jo at lave den ved at ramme hele vejen op. Det skal ned. Siges til dem, der vil med, at vi jo i tidens morgen har købt en løvblæser. Vi sætter ned i en spand med kanel, så den... Det var faktisk peber. Ja, det var peber. Peber. Det var peber, ja. Sorry. Og det vil sige, at vi putter mundstykket ned i peberen, og så sætter vi den til sugefunktionen, og så suger den jo... Så suger den bare peber op, og så kommer der så en massiv skyld. Ja, ud af det hul, hvor, der, hvor man så monterer en pose. Vi har så pillet den pose af. Vi har aldrig haft posen. Aldrig faktisk. Vi har faktisk aldrig haft posen, og så bare... Hyt, siger så. Ja. Og så er det verdens bedste peberspreder. Ja, peberkanon. Og hvis der er nogen, der lytter os og tænker, at det er en ret god idé, så kan vi sige, at de sidste, de har været færdige, så vi har en peberkanon ved at være. Ja, den er ved at være til salg. Ja, den er ved at for være en fordelagtig pris. Meget fordelagtig pris. Meget fordelagtig pris. 1000 kroner. 1000 kroner. 1000 kroner? Håndlaget og hånddesignet. Den koster kun 100 kroner for ny næsten. Ej, hende der, hun står på rulleskøjt, Andreas. Det ser jeg sjældent, jeg ser nogen, der står på ruller. Jeg ser fandme mange. Ser du det? Ja. Mm. Det baner jeg også meget. Men ja, jeg ser faktisk ret mange. Ja. Nice. Det bliver sådan ret på. Jeg vil gerne have et par ruller. Jeg var virkelig god til at rulle. Ja, det, kan, det var du nemlig. Har du ikke et par ruller? Nej, jeg har ikke. Jeg gad faktisk virkelig godt at have et par ruller. Jeg tror, du havde et par ruller. Nej. En Barolo? En Barolo. Det er en vin. Det er en god italiensk satan. Ja. Ja. Nå, Andreas. Ven. Jeg gad godt, jeg havde lavet en nationquiz til dig. Det har du ikke. Nej, for jeg kunne ikke finde noget. Men til gengæld. Ja, tak. Så har jeg lavet en til dig. Ja. Og ved du hvad? Nej. Jeg smider sgu lige noget musik på. Tak skal du. Så. Hold kæft, et stykke musik. Den er lige god hver gang. Ja. Okay. Hvad så? Nu har jeg lavet en nation, det er ikke tit, det sker. Nej. Så, men du havde lidt svært ved at finde godt materiale. Jeg kunne sgu ikke finde en, nej. Så har jeg en, jeg har en lille kommentar her, så. Tak skal du have. Som er... Grænsekontrollens og smykkelovens dommedagsprædikanter har ringet. De vil have deres argumenter tilbage. Ej, det er sindssygt, du har så hørt. Smykkeloven. Ja. Og det var den der, hvor de tager ringe med og sådan noget. Det var den der, hvor jeg, når indvandrere de kom, ja. Så... Hvilket de aldrig gjorde. Nej, men altså, der var et par af de der guldringe der nærmest, der røg ikke, altså... Ja, ja. Man var, det var jo lige før, de begyndte at snakke om, at de også skal hive guldtænder nu, jeg ved ikke hvad. Hvad så? Ja. Godt. Er det et... Ja. En historie om omskæring? Er det to, en historie om, hvad hedder det, at vi sender flygtninge tilbage igen? Eller er det tre, den tyske kansler går på kebabbar? Altså, problemet er, at de to første er jo så veloplagt. Ja. Altså, selvom, jeg vil så sige, selvom det er en af de to første, ikke også? Så giver det ingen mening stadigvæk. Men jeg kan godt se, at der er en anden, der har fået sådan en hjernebøvs. Derinde. Og så til, at Angela Merkel, hun er gået på kebabbar. Og så tænker jeg, at der skal den her kommentar til. Ja. Så jeg tænker, det er tre, at Angela Merkel er gået på kebabbar. Jeg er det? Nødt til at sige, kebab er også virkelig sjovt udtryk, men det er sgu mig selv, der har fundet på det. Nej! Det er faktisk en af de her sådan, nutidige historier om forhud, der skal skæres. Ikke? Nej, er det om forhud? Det er sgu forhud. Nå. Jeg har et par kommentarer ekstra, hvis du vil have. Ja. Hele humlen er jo, kan lige, hvis du ikke lige kender sagen, det er jo, at man har jo kaldt ministre i samråd om et eller andet borgerforslag. Ja. Sådan at man nu kan få lov at, at sige til politikeren, hey, prøv lige at snakke om det her, og en af dem, der så rigtig tæt på, det er, lad være med at omskære barn. Ja. Og her kommer, og de er jo så bange for ny Mohammed-krise fra, det ved ikke, muslimerne og jøderne. Ja, ja. Og USA. Ja, der omskærer de mig derovre. Ja, det er jo derovre, der er du slaraffen, den forældre. Ja, ja. Nå. Carl H. skriver, jeg tror på min støvsuger er Gud. Har du så respekt? så har vi Kirsten H., ja. Der skriver her,
Og det er egentlig en lang tråd om, at de synes, Danmark er et super fedt sted. Ja. Og hendes kommentar er så, at DK var ikke trist, men trygt, før vi begyndte at lukke for mange muslimer ind. Og der tænker jeg, wow, aggressivt. Aggressivt sagt. Meget aggressivt. Ja. Og så har vi en lille ekstra en her. Og det, den grinte jeg altså en lille smule af. Mm. Og det er to kommentarer fra Michael M. Michael M. Michael M. skriver, eller først så skriver skrigeskinken egentlig. Ja, skrigeskinken, det skulle det sjovt. Er det ikke det, de kalder Inger Støjberg? Er det ikke skrigeskinken? Jeg ved det faktisk ikke. Problemet er, at de hader og elsker hende derinde. Jamen, det gør de jo. Altså, det gør de jo. Men skrigeskinken skriver i hvert fald, kunne jeg ikke tage det øverste hoved i stedet for. Okay, sindssygt aggressivt at skrive. Ja. Sindssygt aggressivt. Så skriver Michael M. Manglende forhud gør folk skøre. Og bagefter skriver han, folk, der mangler forhud, bliver gale. Med et link. Her prøver han jo at være velargumenteret. Ja. Så han linker jo til ekstrabladet.dk/112/politiet beder om hjælp. Nej. Jo, to grupper i kølleslagsmål i kryds. Nej. Og det er så fordi, at nede i Esbjerg, nu er jeg rent faktisk lige ind og læse. Ja. Og nu er han jo så ude i det her med, at det manglende forhud gør folk skøre. Det handler åbenbart om to grupper af mennesker, der hopper ud af en bil i Esbjerg. Esbjerg har stået og slået på hinanden med køler. Nej. Optrinet til to kun få sekunder, så gik folk ind i bilen igen og kørte videre. Og jeg kan fortælle dig, at den vagthavende i Esbjerg har udtalt følgende. At de mener, at episoden og en anden episode har noget med hinanden at gøre. Det er to bandegrupperinger med anden etnisk herkomst end dansk. Og de opfører sig meget primitivt. Så de er altså blevet bims i bøtten af forfjernet? De er simpelthen bims i bøtten, fordi de får fjernet forhuden. Hold så, er det sgu da godt, man har så lang en forhud. Jeg skal sgu have mange omgange. Det bliver sådan en pålægsmaskine, det er den, hvor man lige skal. Hold da kæft, man. Men igen, det er jo endnu en gang et lækkert indslag for Danmarks kollektive hjerneblødning. Danmarks kollektive. Men det er også fordi, jeg tænker i det her tilfælde her. Det var lang tid siden, du havde lavet en nation, hvor det handlede om muslimer. Jamen, jeg synes, fordi at problemet er, at det med nationen, ikke også? Det er, at det kan... Det handler for meget om muslimer. Ja, men det gør det. Jeg tog jo et rent muslimsk indlæg her. Og det er også lækkert. Men der kan man jo også virkelig se, hvor syge roen de egentlig er. Ja, jeg går fuld mus. Ja. Men det sjove ved nationen er jo, at de er så modsigende. Jamen, de er jo nemlig super modsigende, og det er super sjovt. Jeg kan ikke lade være med at elske nationen. Nej, jeg elsker med at elske nationen. Ja. Som en person, der har prøvet bare at læse én bog i mit liv, ja. Så kan jeg ikke lade være med at elske nationen. Jeg elsker at læse opslag fra folk, hvor man kan se, at der er et eller andet, der går galt, så de har fået en hjerneblødning, eller der er et eller andet, der fuldstændig... Især hvis jeg ikke kan lide vedkommende. Ja. Så elsker jeg at læse sådan bimse bøtten opslag. Man har jo efterhånden også siddet og læst ret meget derinde, ikke? Mm. Så man begynder jo også at kunne nogle af de her meget debatterende typer derinde. Ja, man kan godt navnene derpå. Man begynder altså at kunne nogle navnene. Det gør man. Nå, Andreas. Ja. Nu kan jeg mærke, at du har fadet musikken ud. Jeg har fadet ud. Ja. Det er været noget tid siden egentlig. Nu skal vi til, nu, fordi nu tænker jeg, at den her podcast, der, ikke også? Det her det er jo en af de hjemme, der står på vores primitive teleprompter. Hvad snakker du om? Den er sgu ikke primitivt. Skal jeg tage Dia Show med næste gang, så kan jeg lige tage koppen min telefon op på min iPad. Det her, nej, det er så kører flot. Jeg lige sådan en Dias. Det er så flot. Næste gang, så teleprompter jeg den kraftede. Nej, men det er lækkert. Prøv nu at høre. Du har skrevet så flot, og i din meget feminine og flot håndskrift. Jeg er ked af at sige, men den er sgu en lille smule feminin. Jamen, den er flot. Den er femset, men den er flot. Men det er bare fordi, man kan læse, hvad der står. Og bevares. Du har skrevet, hvor langt vil vi gå for spons. Ja. Her henfører vi til, at vi har ikke fået tilbud om noget spons. Vi overvejer at skrive ud, hvad for der spons, vi kan få. Ja. Skrive altså, ud. Vi jo ja. Vi er jo efterhånden også ved at komme der, hvor det altså inklusiv antallet af bots. Jeg går ud fra, det er 95% af vores lyt. Ja. Det er bots. Altså, så er vi da op på et par tusind nu. Ja, ja. Det er det. Vi nærmer os 3. Det er det. Og jeg tænker så, at nu må det være noget værd at høre os. Ja. Altså, og at vi fortæller om noget. Ja. Og det med mediestøtten, fordi det gik lidt i sig selv. Det skal vi jo til at have noget penge nu, kan vi forstå på det hele. Vi får ikke en krone. Vi gør alt, hvad vi kan. Jamen, var det ikke det der, de kom med i den nye mediepakke, der at nu skulle podcast og sådan noget også tage noget penge?
Altså det eneste, det er jo sådan set bare, at medieordførerne vil have snakket om, at... Er det ikke det? Nej, nej. Det læser vi op på sin næste gang, for jeg mener faktisk, at det kom frem, at podcast, så sådan, de skal også tage noget penge. Ja, sidst jeg læste, der var det nemlig bare, at, at der havde de jo så snakket om, at de synes, det ville være en fin idé, men, men de havde ikke lige... det var bare lige en tanke, fordi jeg er medieordfører. Ej, det er lige meget. Ja. Pointen er, nu skal vi tage fat i noget spons, og det gør vi med tiggerhånd. Det gør vi. Ja. Altså, vi skal jo til at begynde at skrive rundt. Ja. Fordi jeg ved, at bloggers og sådan noget, ikke også? Ja. De skriver tit til make-up-selskaber og deslige, ikke også? Ja. Her tænker jeg, at vi kan gøre sådan noget mand i noget, hvor vi skriver til Hansen og får noget lyd på det og noget. Det er vores respektive biler. Altså, jeg kunne da godt bruge en ny udstødning til Bagotten. Ja, det er det, jeg tænker. Så skriver vi til Hansen. Okay, fuck, nu har jeg sagt deres navn to gange. Vi skriver til... Vi er nødt til at finde til Hansen, det bliver ikke jer. Nej, vi skriver til et andet selskab. B. Fransen. B. Hansen. B. Fransen. B. Fransen. Ja. Skriver vi til. Og beder dem om at sige, hey, hvad så? Vi kunne godt, hvis vi nævner jer, kan vi få noget spons, hvis vi nævner jer i vores podcast? Jeg ved faktisk ikke, hvordan man skriver. A, B, C. Nej, altså, hvad skriver man? Altså... Hej, vi har en podcast. Vi synes, at vi er lige noget for jer. Giv en respons. Er det det? Er det ikke det? Er det ikke det? Men vi skal finde os selskaber. Hvem er Mac? Hvad siger du? Hvem er Mac? Månedlig review af burger. Jeg kan lige så godt sige Filet-O-Fish måneden. Det bliver rigtig dårligt anmeldelse. Jeg er nødt til at sige en ting. Hvornår har du sidst fået en Filet-O-Fish? Det er sagt mange år siden. Jeg fik faktisk en for ikke sådan super lang tid siden. Ja. Det var for god. Var den det? Ja, den var. Jeg overvejer lidt at prøve sådan nogle af de der veganerbøger, de har. Bare for at se, hvad det der veganerpjat, det handler om. Yeah. For det må være så godt at spise vegansk, hvis man har energi og overskud nok til at stå og protestere og kaste maling efter folk. Jeg kom lige til at tænke på noget. Ja. Nu du snakker om veganer, jeg kom lige til at tænke på, da vi var ude sidst at køre bil. Ja. Der hvor at de jo så på B3, det var jo så Anders Dækker og hende Toftdamen. Gud, ja. Ja. Hvor at vi sidder og hører den her radio, og de fortæller sig om, at der har været økologisk dag, og de her små køer, de er kommet på græs. Ja. Det er super lækkert. Men der skulle stadigvæk de der Go Vegan, eller hvad de hedder, de var sgu stadigvæk lige ude og protestere, fordi at du drikker stadigvæk en sørgende mors mælk. Det kunne ikke lade være med at grine. Jamen, det er noget fjollet noget. For jeg mener, det er fair nok, hvis man tager hensyn og sådan noget, ikke? Men alle de ting, du kan protestere over, ikke? Så lad det være med at protestere over mine madvaner. Og hvis du så vil protestere over mine madvaner, ikke? Så sig da mindre transfis eller et eller andet. Det må man ikke i Danmark. Nej, men så, du ved... Det må man. EU har fortalt os, at vi skal have mere transfedt. Er det rigtigt? Det må vi ikke. Nej. De har også fortalt os, at vi ikke må skyde ulve. Der var ham der pløkken fra hans bil. Ja, ham der nede fra Ulfborg. Ja. Ulfborg. Som de siger. Men nu kan jeg jo fortælle dig erfaring. Fordi jeg kender jo rent faktisk en, Michael, i sin tid, der kom nede fra området. Ja. Han kom faktisk fra selve byen. Og dernede, der hedder det Ulfborg. Ulfborg. Der er nede, der simpelthen Ulfborg. Jamen, jeg synes bare, det er fedt, når han pløkkede ulven fra sit vindue i bilen. Jeg synes, det er også ret aggressivt, ikke? Altså, det er fuld hillbilly. Han er jo ikke siddet og ventet. Han har jo set den sådan, har han hugget bremsen. Og så manden, han har jo haft et gevær ved sin side, der har været lat. Han har jo lavet en grønlænder. Ja. Konstant lat gevær i bilen. Er han bange for at se en perker, eller hvad? Siden han konstant kører med gun i bilen. Jamen, jeg synes, altså, det er jo sindssygt sjovt. Det er jo fuld hillbilly. Det er lige før, han bare har den over skulderen, ikke? Og så sidder han bare på ladet af sin pickup. Det er det. Og der er meget klar. Det er fuld hillbilly. Så er der bare go. Ja. Jeg er blevet så vant til erfaren podcast, når jeg kan sidde og snappe og køre podcast på samme tid. De svin. Jamen, det kan jeg. Det er, fordi jeg vil tage min telefon med. Der er nogen, der åbenbart hellere vil snappe. Jeg vil hellere snappe. Jamen, sådan er det. Ej, men okay, men spons. Spons. Altså, fordi nu kommer den jo så, fordi altså, vi er jo godt klar over, at vi bliver sgu ikke sponset af Mac'en. Altså, nu siger jeg Mac'en. Der snakker jeg så mere om, du ved, om hvad hedder de, Apple. Ja, altså, nej, det er nok ikke Apple, vi får. Vi får sgu nok heller ikke sådan noget lækkert noget, som vores mærke, vi bruger på vores lyddel. Det vil ikke nævne. Lad os kalde det for Moose. Moose. Fuck, idiot. Altså, vi får ikke sådan nogle vi får heller ikke, det er jo ikke noget, vi kan bruge. Nej, jeg har en idé. Vi skriver til Nordisk Film, fordi vi har en anmeldersektion, har vi jo fået i vores podcast.
om at få græs på det. Jeg kender en biografdirektør i Nordisk Film. Lækkert. Kender ham derude i Skalborg. Ja, ja. Jan. Ham skriver vi til. Ja. Vi har en podcast, og vi anmelder film. Ja. Og vi vil rigtig gerne, snakke om, hvor vi har set filmen. Ja, det vil vi rigtig, rigtig gerne. Og jeg vil også rigtig, rigtig gerne fortælle om, for eksempel den film, der hedder Ready Player One. Ja, men det gør du ikke, før vi har set den sammen på søndag. Nej, det er jo også det. Den vil jeg rigtig gerne anmelde. Ja, det vil jeg nemlig også rigtig gerne. Og kæft, hvor vil jeg gerne anmelde den film. Og, vi er jo ikke bundet af licensmidler eller noget som helst, så vi er skamløse i vores reklame. Jeg er hudløs ærlig. Hudløs. Hudløs. Altså, jeg er ikke bange for at nævne produkter. Ikke hvis jeg får penge for det. Nej. Altså, hvis jeg ikke får penge for det, så nævner jeg ikke et eneste produkt. Jeg er meget sådan, hvad er den hedder, hjælp. Den der med, hvis du ikke giver os penge, så giver vi dårlige anmeldelser. Ja. Jamen, det er faktisk også ret sjovt med det der hjælp. Hvad? Altså, men jeg har også tænkt på, hvor langt vil vi gå ned? Altså, hvad er det laveste, vi kan gå for spons? Oh. Jeg synes helt seriøst, altså, beef, ikke også? Det er sgu ret stort. Jeg skal sgu nok... Hvis man skriver, ikke også? Hey, hvis I kan få gratis beef-billetter, ikke også? Så skal jeg nok nævne jer i min podcast, ikke også? P.S. Jeg skal nok betale for min egen sodavand. Jeg tror faktisk, jeg vil blive glad, hvis han siger, hvis jeg køber beef-billetter, så skal jeg nok sponsorere en popcorn eller en sodavand. ikke popcorn og sodavand. Jamen, jeg tænker, det laveste, jeg vil gå, det er nok, jeg vil ikke sidde og give reklame for, lad os sige, at få rabat ned til Føtex. Men for fanden, du vil ikke lave en Esbjerg Peter Falktoft, som får det i remsen. Irma. Nej, men der får de jo ikke, de får ikke bare rabat, de får et kæmpe, kæmpe klækkeligt beløb for det. Det er noget andet. Og rabat. Jo, men det er noget andet. Ja, bevært. Men hvis de siger, at I kan få sådan nogle klistermærker til 5% rabat, når I skal have for 200 kroner, ikke også? Ja, jo. Okay, så altså en krone sparet en krone tjek. Ja, så skal vi længere ned. Altså, jeg er sgu længere nede. Det må jeg sige. Nej, men jeg kan ikke engang se, hvor langt jeg ikke vil gå ned. Nej, jeg er også det. Jeg prøvede at komme med lidt integritet, men det kan jeg da godt se. Fordi jeg bare gerne have noget gratis. Jeg vil også bare gerne have noget. Hvad? Jeg vil bare gerne have noget, der anerkender mit arbejde. Hvad nu hvis? At de kommer. Der er sådan et firma, ja. der faldbyder, og de simpelthen tilbyder dig alt for vildt. Du må få en gratis chokoladejulekalender. Ja. Hvis du fortæller et afsnit for hver dag om hvad for en chokolade der var i den her chokoladejulekalender i dag, og du skal vide at det er den der tavlige tyske en. den der hvor man er i tvivl om det rent faktisk er chokolade. Ja, okay. Er det den der hvor det sådan det der gamle chokolade de har brugt fra påskeæggene, så smelter det om. Ja. Oh, vil ja. Du tage den? Altså, ja. jeg vil sgu nok også. Så tror jeg, jeg vil fyre 24 afsted på en eftermiddag. Det tror jeg også. Meget hurtigt. så okay, hvad hvis nu, at det var... Altså, man kan også tage den kedelige, hvad kan man sige her, og så tage den og så sige... Hvad med sådan noget hemoridecreme? Jo, altså, hvad nu, hvis du får hemoer på et tidspunkt? Ja. Det er jo... altså, det kunne folk ikke se, men jeg sad lige og lavede vægtskåle med mine hænder. altså... Fordi jeg tænker, hvis nu du selv så siger, okay, hallo, hvis I siger noget lækkert om vores hemocreme her, ikke også? Mm. Så kan I ikke... så har I jo hemocremen, ikke også? Hvad så, hvis jeg får hemo en eller anden dag, så har jeg jo cremen til, ikke? Så det er der også udløbsdato på sådan en satan. Er det? Ja, der er sgu så. Nå, så det er der også på den almindelige ansigtscreme, du har derhjemme. Jeg har sagt så meget... omkring mit røvhul i den her podcast. Det vil ikke røre mig at sige noget mere. Nej, det er også rigtigt. Ved du hvad, jeg tror, jeg har fundet ud af, hvor langt jeg vil ikke gå ned. Altså? Jeg vil ikke gå ned til snuskede internetsider om escort. Ej, der trækker jeg også grænsen. Jeg vil ikke sælge kvinder på vores podcast. Det er ikke det, der er mit problem. Mit problem det er, at jeg ved, at min kæreste hun også hører det. Og hvis jeg skal tale positivt om det, så kommer det jo til at lyde som om, at jeg går til escort. Det er hele min humle i det. Jeg vil sige, at det er overhovedet ikke min. Ja, det er moralsk også, at jeg siger det her. Jeg er overhovedet ikke, fordi jeg har et problem på den måde. Det er simpelthen et moralsk dilemma for. Ja, jeg er simpelthen nødt til at sige, det er ikke den første del, ikke også? Det er lige meget. Det er den anden del. Prøv at tænke sig, at den der luderpamflet, der den får 17 millioner kroner om året. Det er jo vanvittigt. Og de må sælge reklame også. Ja, ja.
Det er helt sindssygt også, at vi giver penge til sådan noget. Andreas. Ja. Skal jeg ikke anmelde noget for dig? Jo. Nu skal du huske vores... hvad hedder det? Vores rating-system. Ja, Posum BS. Ja, Posum BS. Jeg troede lige, du sagde, du havde en jingle til anmeldelse. Det har jeg sgu da også. Så hey, er du klar til at høre den? Ja, tak. Groovy. Fede toner, mand. Det er mega jazzet. Ja, det er godt med jazz. Det er altid godt med. Det her det er fake jazz, men det er stadigvæk god. Ja, godt med jazz. Det lyder mega godt. Nå, ja. Men jeg var jo nede i Aarhus og se vores idoler. Rasmus Bruun og Frederik Cilius, yes. I det skide show. Yeah. I skal sige det med det samme. Jeg kommer med poserne med BS bagefter. Ja, jeg vil gerne have et fyldeskørende... Nu tager jeg lige en Kirsten Birgit her på dig. Ja. Altså, jeg vil rigtig gerne have en fortælling i ligesom kulturkanylen. Det kan jeg ikke. Jeg vil ikke gøre hende efter. Men jeg kan sige dig, at på et tidspunkt så siger hun... Jeg vil ikke have, at du... hvad fanden var det? Jeg vil ikke... Det, hun lavede en Rita, en Gita Nørby-vits, og det var vanvittigt sjovt. Hvor hun siger, jeg vil ikke have, du refererer, fordi så keder jeg mig. Så falder jeg simpelthen i søvn. Fordi når man bliver så kendt, som jeg er, så må man godt være et røvhul over for alle. Arrogant nok. Jamen, det var vanvittigt sjovt, Andreas. Og der var masser af referencer fra den korte weekendavis, og det var bare så godt, og de er jo sjove, de tog vanvittig komisk timing, og det var fordi min kæreste, hun synes ikke det var sjovt, fordi hun synes noget af det var for groft og sådan noget, og det gjorde det også, at jeg synes det var endnu sjovere. Klart. Jeg vil så sige, at der hvor Kirsten virkelig havde en meget lang Me Too rant, der sad jeg godt ved siden af min kæreste og prøvede at lade være med at grine. Den griner man ikke bare. Ikke derfor, man men det var jo meget... Altså, jeg synes, det var sjovt. Jeg synes, det var meget, meget sjovt. Altså, de var sammen. De var dygtige. Nu stiller jeg lige et spørgsmål. Ja. Mødte du Allan? Nej, for jeg kunne ikke se Allan. Jeg har ellers hørt, at Allan, han var... Allan var der, men problemet er, at jeg sad på balkonen, og fra derfor, der kunne jeg ikke se Allan. Nu, det skulle have været udenfor. Jeg ville så gerne have set det. Jamen, hun kommer løbende ned blandt publikum. Og så når hun til Allan, og så bliver hun jo forpustet, og så siger hun, Allan, for helvede, giv mig din sodavand. Og så, nej, jeg gider ikke. Og så, du ved, så skændes jeg det. Og så tager hun sodavand og drikker, og så råber Allan, men jeg vil have panten. Altså, det er jo vanvittigt morsomt. Ja, det er faktisk ret sjovt. Men hvis jeg skidt en BS. Mm-hmm. 5 ud af 5 med BS. 5 poser med BS. Jeg troede, vi havde 6. 6 poser med BS. Okay, så det var virkelig godt. Det var virkelig, virkelig godt. Altså, det var så sjovt, Andreas. Og hvis du havde været med, så er du død af grin. Ej. Jeg er ked af at sige det. Det er vores stol. Jeg har så lidt spørgsmål til dig også. Mm. Jeg gad godt på en eller anden måde i form af vores podcast, og så komme i kontakt med den korte radiovis. Men jeg tror, at vi er meget enige om, at vi begge to vi er for bange for den korte. Ja. De er for skarp. De er simpelthen for gode. Jeg er bange for, at hvis at de hører det her, at de kører os over, og så tør jeg ikke lave mere. Nej, det er enig. Jeg er fuldstændig enig. Alle andre. Det er en frygt, jeg har altså, i mit liv. Altså, her går det godt, Anders, alle de andre, de vil gerne køre os over. Fordi at, jeg nyder at høre, her går det godt, men Peter Falktoft, mest af det, han siger, det er forkert, fordi han ikke tjekker facts. Så det er jeg ligeglad med. Han er bare en passioneret mand. Ja, han er en passioneret mand, jeg er kæmpe fan af ham. Mm-hmm. Men tit og ofte, især når han siger noget om tegneserier, og comic books, comic book movies, sådan noget, så er det forkert, det han siger. Og Star Trek, sådan noget, det er det meste forkert. Snakker han om Star Trek? Ja, på et tidspunkt gjorde han. Nå. Det var det forkert. Altså, så... Men hvis de savede os over, det er lige meget. For vi har ikke samme, hvad kan man sige? Klientel. Det har vi ikke, nej. Nej. Og hvis Anders kørte os over, det er også lige meget. Og Brian Mørk's podcast. Har han en? Ja, han har så. Nå. Han slog sig ned på at være Danmarks første podcaster. Jeg har aldrig hørt den. Lasse Remmer, han har også en. Ja, det ved jeg godt. Ja. Det har jeg heller ikke hørt. Lasse Remmer har en, det har... Ja, Fugledorf har også en. Han har en, der hedder Vasse Øring. Jo. Og Jonathan Spang har jo også en voksenvenner sammen med, hvad hedder hun... En Høgsberg. Ja, og den synes jeg så, det er meget spændende. Det der med, at de skal prøve at blive venner, det synes jeg er sjovt. At de er de ikke venner? Nej, de har mødt hinanden før podcasten, så har de mødt hinanden 2-3 gange. Så fik de ideen, at det er svært at få nye venner. Og så lader de podcast for at lære hinanden at kende, og så se, om de kan blive venner. Super. Det er en fed idé. Ja. Men hvor jeg tænker, at de der komikere, når de laver podcast og sådan noget, det er meget sådan indspist. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Jeg kan huske, vi hørte jo det der, også en gang, det der Fup i farvandet. Ja.
hvor man ligesom tænker, det var, det var den første sådan danske comedy podcast agtigt et eller andet. Ja, ja. Det var simpelthen også rigtig, rigtig sjovt, men man kunne godt høre, man kunne godt høre på dem, at de kendte jo alle dem, der kom ind i forvejen, og var rumboer med flere af dem, og var det den ene af dem, der også var med til at skrive manuskript for Live fra Bremen? Ja, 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 ja. Altså, altså det var jo ikke, det var jo ikke ligesom os sådan nogle... Sådan nobodies. Nobodies. Det er ikke fordi vi skal gøre, ja, vi starter fra bunden og var ingenting og sådan noget. Jeg gad bare godt, at vi havde det publikum, som vi har, da de startede. Ja, det gad jeg også godt. Det kunne fandme være sjovt. Ja, det kunne det. Altså, vi har jo ingenting. Nej. Der er ingen, der kender os. Nej. Men jeg så også lige, men jeg så faktisk lige sådan, det er så godt nok ikke podcast, det er jo så radio, men også podcast egentlig. Ja, ja. Mads Monopolet. Og set, at de har rundet 1,3 millioner lytter nu. Det er helt vildt, mand. Det er helt vildt. Ja. Det er så vildt. Sindssygt. Og det er et radioprogram. Det er også det. Som også kommer som podcast. Ja. Det er det. Jeg er også kæmpe fan af det. Det er fandme hyggeligt. Ja. Men det er også, altså der 1,3 millioner lytter, og det er jo også på podcast. De tæller med. Er det ikke det? Jo, men det er nemlig både de kan jo, man har jo den der måde, hvor de kan se, hvor mange tuner sig ind på, hvad hedder det, på radioen. Ja. De kan jo se sådan noget, hvor mange er der. Ja, ja. Og så kan de se, hvor mange er der på radioen, og så kan de så se, hvor mange er der på podcasten, og så kan de så afspille lort. Jeg tror, med Masser Monopolet, der er podcast-delen større end lytterdelen. Men det kunne jeg godt forestille mig. Men altså, det er også tror fedt. Jeg. Det, men det er også fordi, det ligger, når det ligger, ikke? Det ligger jo, er det en lørdag kl. 10 eller sådan noget? Ja, ja, lørdag formiddag. Ikke? Altså, der er sgu mange, der stadigvæk ligger og sover den ud. Men jeg mener, altså, podcast og så YouTube, det er, altså nu ved jeg godt, at din kort gør meget grin af den nye medievirkelighed, nu skal vi være med i den nye medievirkelighed og sådan noget også. Ja. Men det er bare, altså, det er bare fremtiden. Jamen, det er det da. Og jeg synes, det er fedt at se folk, der er passionerede, laver deres eget. Ja, det, de kan lide. Og så det faktum, at man har en platform med millioner af seere, og man og med de kameramuligheder, man har i dag, at man kan lave så flot et stykke arbejde for så lidt penge. Altså, jo, altså alt er relativt, ikke? Det er alt er relativt, men ja. De der kameraer, man brugte i det her gamle dage til flere hundrede tusind, ikke også? Ja, ja, hvor det nu, så er det... Der kommer lige en Harley. Jo, det er sgu en Harley. Ja, det er lækkert, når de kommer ind igennem byen. Yes. Men du har fuldstændig ret. Altså, ja, ja. Det er jo en helt anden prisklasse, ikke? Altså, hvor det gør man sgu ikke nu. Nu om dagen der er det sgu billigt at gå i gang. Det er det. Altså, jeg vil så sige, vi har smidt flere penge i det projekt her, end man burde. Men vi har jo så også muligheden nu til at lave alt muligt fedt. Ja, ja, vi hygger os. Det er jo en hobby. Mange, de bruger jo så flere tusind kroner på fisk. Mm. Vi bruger det så på podcast, ikke? Ja. Altså, nu vi snakker om det, noget af det dyrt, ikke også? Ja. Så jeg har lige en ting, jeg vil godt rase over. Ja, tak. Jeg har en ting, jeg vil rase over. Ja. Vi har fået et nyt logo. Ja. På vores forskellige profiler og så videre. Og det er jo også to. Det er flot. Der sidder i en flyver. Ja. Dig med en bajer. Ja, tak. Mig med et glas vino. Mm. Skide godt. Ja. Alt er fedt. Jeg var rigtig glad dengang, hvor jeg ligesom... Jeg går ind på det her sådan Fiverr. Ja. Og bestiller det, laver sådan en job derinde, altså, så jeg vil give $10. Så hvis det ikke virkede, så virkede det sgu ikke. Altså, ja, nej. $10, herreste gud, det er 60 kroner. Ja, ja. Så jeg går jo ind, og jeg bestiller det her job. Ja, ja. Og kommer jeg i kontakt med sådan en ung ukrainer. Ja. Som jo egentlig siger, hej, jeg vil sgu godt lave det her for jer. Jeg vil lave det, jeg har lavet de her tegnestil tidligere, og, ja. Og så videre, så videre. Jeg siger, fedt. $10, vi kører. Spørger han, hvad du har, og jeg fortæller ham ligesom om det hele. Og, ja, ja. Og han har noget løbende korrespondance, siger, du ved, hvad med det her, hvad med det her, og hvordan skulle du gerne have flyet ser ud, og hvad for farveskema, og hvad for hår skal jeg på? Altså sådan, du er meget løbende, når han er i gang, ikke? Jeg har ikke noget hår. Ja, men vi har da et skæg. Ja, det er rigtigt. Det er også hår. Og han leverer sig et færdigt produkt, og det er super fedt. Det er super, super fedt. Ja, det er skide godt. Skide godt, og han efter det her, der laver han jo ligesom en lille efterredigering på det. Så jeg prøver, I kan også få den i night vision, hvor det så er lidt mere, du ved, sådan, vi flyver om aftenen, og der er lidt neonlys og sådan noget. Super lækkert billede. Super lækkert. Ja. Mega fedt billede. Og så skriver jeg jo faktisk til ham, nu skal du høre her, jeg vil sgu godt have noget mere fra dig. Det her er mega fedt. Vi kunne godt tænke os at bruge det som artwork. Mm. Og det er jo det, vi bruger det til. Ja, ja. Han spørger sådan, hvad bruger I det egentlig til? Fordi Så kan jeg bedre målrette, hvordan det skal se ud og sådan nogle ting. Jamen, vi bruger det til det her. Da jeg sådan ligesom har givet ham, nå, men så er det nye, og det skal være det her, og jeg tænker samme stil, og bla bla bla. Ja, ja, fordi vi altså, jeg tænker, det er vores stil nu. Ja, ja, og lad os sige så meget, vi kunne godt bruge det, for vi har noget ekstra i pipeline, vi nok måske snart kommer ud med. Ja. Hvor vi kunne bruge noget art. Ja, okay. Og det der så sker,
det er, at han siger, ja mand, og mega fedt, og det er fandme en fed tegning, og jeg har faktisk også nogle idéer. Men inden vi går videre, så skal du bare lige vide, at nu koster det ikke længere $10. Nu er det på mit premium, det hedder 125. Jeg vil godt give jer rabat, så nu, altså, så I kan få det for, jeg tror det var $80 eller $70. Hvor jeg bare tænker, før vil du have 10, nu vil du have $80-$70. Det er edder bank med noget af et spring. Men han har jo lukket dig. Ham der, ikke også? Han er en dårlig narkohandler. Ja. Jeg behøver ikke et nyt artwork. Jeg har lige fået et fedt artwork. Ja, ja. Det er ikke ligesom at blive hugt på kokaina. Nej, nej. Og altså, problemet er, at han satte prisen for lavt til at starte med. Det gjorde han. Det gjorde han. For sig selv. For sig selv. Ja. Men jeg tror også, det var jo derfor. Det var sådan et, fordi han skrev nemlig også, at men nu ved du, hvad jeg kan, og hvad jeg står for, jeg går ind for kvalitet, og jeg har jo egentlig også lavet lidt efterkorrektioner, og bla bla bla, og jeg er også bare sådan, og det er også skide fint. Ja, ja. Men altså, jeg får ikke en krone for det her. Hvis jeg blev sponsor, så kunne det godt være, at jeg ville bruge pengene. Ja, ja. Det er jo hyggeprojekt. Det er det hyggeprojekt, betalt i min egen lomme. Ja. Jeg kommer ikke til at bruge for mange penge. Nej, fuck ham, mand. Det værste er, hvis vi skal bruge noget mere art, og det skal vi jo, fordi vi igen har noget i pipeline. Ja. Jeg elsker at sige, at vi har noget i pipeline. En pipeline. Ja. Ja. Så laver vi jo bare det samme bud igen. $10, så vælger vi bare noget andet. Det er også det. Der var en anden en, der også bød sig ind med $10, som egentlig også så ud til at være ret god til. Ja. Han var pakistaner. Ja. Der var ham. Ja, så der var ham. Jeg har bare ikke særlig gode erfaringer med at bruge Fiverr og pakistaner. Ej, de var nok rigtig ringe. Det var virkelig ringe, det de lavede sidst. Ja. Så man har prøvet at snyde os. Nå. Ja, men nu har vi også svinet Pakistan til. Skal vi så ikke sige, det var det for i dag, Andreas? Og få noget aftensmad? Jo, vi skal sgu have noget at spise. Ja. Det var en god podcast, det her. Var en rigtig god podcast. Jeg synes, det var fint. Jeg er vild med vores nye musik. Ja, det er fedt. Det er nemlig mega fedt. Ja, det er fedt. Det er fedt, man kan se. Det er fedt, at man kan se alle de smukke unge mennesker heroppe fra, der går forbi. Der er faktisk rigtig mange unge mennesker. Ja, det er dejligt. Det er lidt creepy at sige, når man kan sidde og kigge over på Sønderbro Folkeskole. Jeg skulle lige så sige, når man så kan sidde og kigge over på en folkeskole, hvor der er børn, men det er ikke de unge mennesker. De er søde, men det er andre.